Jeg beskæftiger mig med bronzestøbning, og det har jeg gjort nogle år. Jeg støber den form for bronzestøbning, der hedder CRPG, det vil sige tab af voks betyder det. Det vil sige, at jeg arbejder i nogle materialer, som smelter væk, og som så bliver erstattet med bronze. Det er en teknik, hvor man kun laver én støbning af figuren, et unika, men til gengæld kan man med den her teknik støbe meget, meget præcist. Det er en gammel teknik, og grundlæggende har teknikken ikke ændret sig særlig meget, bortset fra, at i mit tilfælde her, der bruger jeg gas til at smelte bronzen med. I gamle dage brugte man kul. Formen er lavet af noget gips og noget tegl, som er meget modstandsdygtig over for varme. Det er altid en spændende og åben formene for at se, om hvad der bliver ud af det. Selv når man har gjort det i mange år, så sker det jævnligt, at der er fejl i støbningen. Så jo mere omhyggelig man er med at lave sit formarbejde, jo bedre. Men en meget fascinerende teknik.